så? Skal vi have en bordtenniskamp? Det kan vi da godt. Skal du klar til at tabe, eller hvad? Ja, det er godt. Det var det. Klar? Ja, kom så. Ja, så er det 8-0, eller hvad? Nej. Jeg er syg. Jeg tror, det bliver godt før. Kom så. Ej! Du snyder også alt muligt. Snyder? Hvad står der egentlig? Så er det ikke 23-3 eller noget? Til dig? Ja. Du har næsten ikke fået nogle penge. Fint. Nej. Det er ikke færre. Jeg gider ikke mere. Kom, du skal lade være med at gå. Nej. Hey homie, Hvad så? er du klar på et spil igen? Skal du have revanche igen? Ja. For 8. gang eller sådan noget? Ja. Så kom. Jeg ved ikke, det er det vinder. I dag? Er du klar for? Ja, jeg tror. Hest! Yes, det er knaldet. Jeg kan mærke det i dag, at jeg skal vinde over. Ja, det. Okay, det. 2-1. Hey. Og så der står du nu? 2-2. Nu kan jeg love for det. Yes! Fuck. Nå, Søren. 12-2. Er det du selv, hvad det er? Det er fandme noget lort. Så Ja. du bare spille det, bud. Kom nu. Jeg gider fandme snart ikke mere. Kom nu. Ej, hold nu op. Yes. Okay. Den ramte den der. Den gjorde den. Den snittede bordet, så fløj det ikke. Er du sikker? Ja, det er jeg 100 på. Jeg kan selv høre. Okay, Frederik, der er det sidste point. Okay.